Først og fremmest tusind tak, fordi jeg var kommet og råbte med i dag. Jeg blev sådan, at jeg blev lidt bekymret, da det gik op for mig, at det første program på dagens program hedder Slå en handicappet. Så tænkte jeg, det kan godt blive ret svært på mit genvalg det her. Men pointen er selvfølgelig, at der er en stor glæde i øjet. Og tro mig, jeg har også prøvet at skulle eksempelvis spille basketball i sådan en kørestruktur. Og jeg blev stået læstet, fordi det er så svært at spille basketball, når man sidder i en kørestruktur. Jeg har aldrig prøvet det før. Så først og fremmest jo tak fordi du kom, og men også tak fordi I laver et arrangement som det her, hvor vi kan sætte fordomme og udfordringer lidt på spil og prøve hinanden lidt af. Jeg håber, der kommer flere, end der er nu til det her kontrakt, fordi det er rigtig godt, og det er rigtig godt, at I tager de her initiativer. Jeg er jo allerede blevet meget klogere på dansk produceret specialcykler, så allerede det er en god ting og en god grund til at komme. Jeg må så også skuffe jer, fordi jeg er jo Charlotte, min hustru. Jeg er blevet substitut i dag for Charlotte, som er kulturudvalgsformand. Hun ville rigtig gerne være kommet og har været med, men hun er i gang med lige i øjeblikket at forberede et andet arrangement, som også er sådan en stafet for livet, hvor hun sidder i bestyrelsen selv. Og sådan er det jo de her travle tider, og alle ting er jo vigtige. Både dette, men jo også kampen. Så jeg skulle hilse rigtig mange gange og håbe, at vi får fremragende arrangement her i den her party her. Jeg vil bare ønske jer god kamp, og så ikke mindst en lille opfordring til de, der sådan, kommer af friskidrætsudøvere og nu skal prøve nogle andre præmisser. Kan I godt behandle dem lidt pænt? Bare lige give dem det første mål, vi har. Altså, få en lille succes af dem, så bare lige. Kun lige den første, og så kan I give dem en test bagefter. Det er bare en lille brok. Måske give dem en lille forspring, hvis det er. Rigtig godt arrangement. Held og lykke med det hele. Og så håber jeg selvfølgelig, at den bedste mand er kvinde. Tak for det.